Ja, men det er jo bare sådan, I kender den jo sikkert, men den er meget sjov alligevel. Henry er kun 11 år. Han er kun 8. Stakkels dreng. Henry er kun 8 år, men historien melder, at han søndag middag går for at se, hvor byens bordel er. Henry ser på husene, på vinduer og på døre. Synes der mange tusinde, beslutter sig at spørge. Ser en dame tyk og stor med al respekt at melde, siger så de kønne ord, her dame, hvor bordellet. Damen kender mange af de sager, lyster mænd har. Så hun siger, hvad var det, du sagde? Og lille Henry gentager. Sig mig, hvor bordellet er, siger Henry uden at bæve. Hvorpå damen per refleks stikker ham en øretæve. Henry flygter uden ord, han lægger damen bag sig. Henry løber hjem til mor, for Henry vil beklage sig. Mor, jeg traf en stor stykke og rigtig vemmelig skude. En, der ganske uden grund stak mig ind på tuden. Slog hun ganske uden grund, spørger moren overvældet. Ja, jeg spurgte hende kun om vejen til bordellet. Så får Henry tæv på ny, og han forstår det ikke. Hyler først i vildens sky, begynder så at hikke. Oprør der hans drenge sjæl, og øjnene ligefrem skæler. Hækster frem, så kan far sgu selv hente sine sæler.